du se nogen? Det kan være, der er nogen, der hopper på, som vi begynder. Følger I stadig med? Hej med jer. Hej Buller. Er du med? Nå, er du med? Ja, her har vi Buller. Ja, vi sidder den her gang nede ved mig. Og det er forår. Ja. Hvor er det dejligt. Både i går og i dag og kunne sidde ude i haven. Ja. Og vi har også lige i vores formiddagstur siddet ude i forhaven. Ja. Lige et kvarters tid og slikke sol, mens vi lige drak det sidste kaffe, inden vi skulle ind og lave podcast. Ja. Og du har jo været her siden i går. Ja, det er så dejligt. Du havde jo en lille blomst med til mig. Sådan en buket roser her. Ja. Det er nice. Ja. De kaldte lige på Lotte. Det kunne jeg se. Ja. Ja, jeg kender sådan en hjerneforsker-agtig kvinde, og hun siger, at man skal ud og have kvarters sol inden kl. 11. Og det gør noget for hele systemet. Hjemme med mig, der bor jeg ved Hovedvej 16, og de er 10 meter fra mig. 20 meter. Så jeg sidder ikke ude i min gårdsplads, fordi det er bare for meget larm, der kører. Jeg tror 8.000 biler om dagen. Ja. Men nu er jeg altså besluttet på, at jeg skal have mit headset på, og noget ordentlig musik, der lige kan sløre lyden, og så sidde det der kvarter. Ja, som vi snakkede om, det er jo egentlig en dejlig gårdsplads, og du kan godt have læ derude, så hvis du kan få afledt med det trafikstøj der med at sidde og lytte til noget dejlig musik eller noget, så er det jo oplagt. Ja. No. Men det er jo også fordi, jeg plejer ved strik at se et eller andet, og det er ikke så nemt. Og hvis man bare ser et eller andet, så er lyden jo ikke forbedret. Så er der jo pauser i folks snak, hvis jeg ser en podcast. Så jeg må slippe og nyde musikken og sidde og strikke og få en meditation og lidt sol på næsen. Det vil jeg til. Det er i hvert fald en dejlig tid at gå i møde nu. Ja. Rigtig dejligt. Det er en af mine favoritter på året. Det er det her, når det begynder at pible frem ud i haven, og man kan komme ud og rydde lidt op og gøre klar til en ny sæson. Ja. Og sidde ude på terrassen og nyde aftener og eftermiddage. Og Det tænker jeg også, at der er rigtig mange, der lige er optaget af at få havemøblerne frem nu, og der er 14 grader og en god weekend, vi går i møde. Ja. Ja. Hej Buller. Ja. Nok med dig. Ja. Ja. Så vi er her igen. Nemlig. Med lidt projekter og lidt foran os, og lidt stikord på sedlen. Ja. Så er vi klar til en lidt mere løs på tråden episode. Ja. Jeg vil altså lige sige, at jeg har fået noget, der hedder blefaritis i mine øjne. Og det kan ikke anbefales at få alderdom. Det er et alderdomstegn på nogen. Men I kan se mine øjne. Jeg ligner lige en, der er 70 år gammel med det her. Men altså, jeg har fået noget. Jeg ved ikke, hvad de kalder det. Det er egentlig ikke jeg ved ikke, om det er betændelse, eller... Det er farver ny verden. Man kommer ned til lægen og får noget at vide, og så det er kronisk, det kan du ikke komme af med. Hvor man inden 50, så går man til lægen for at blive rask. Nu går man til lægen og håber på, at der er sådan nogenlunde et eller andet at gøre. Ja, men det er... Jeg skal vaske og pleje mine øjne 3 gange om dagen og passe på, og så er der mulighed for, at det kan blive bedre, og så det håber jeg. Ja. Men altså, det ser farligt ud,
Og så sidder jeg altså lige og dypper. Fordi alt det væske vand, jeg får på huden, det ødelægger også huden, så det er sådan lidt sart. Sorry. Men det, altså, nogle dage ser det rigtig, rigtig slemt ud, men lige nu her ser det faktisk sådan forholdsvis bedre ud. Men det der, det er en ordentlig omgang, og det er jo 3 gange om dagen, at du skal vaske og pleje og ja. Ja. Det er ikke sjovt. Nej. Men ja. Og så har jeg en dårlig hårdag. Det må I tage med. Men det er okay. Vi er som vi er. Ja. Sådan er det jo. Ja. Det ved I jo også, dem der følger med efterhånden, at der er gode dage, der er dårlige dage. Ja. Vi gider ikke at stille nogen facade op. Vi er også. Og det er nemt at sige, men vi er kun ved at lære rigtigt at være os nu. Og det er en livslang læring for alle, tror jeg. Så en gang tænkte jeg, det er så enkelt. Det er bare at være sig selv. Men hvor er det svært? Ja, hvem er man? Men ja. Yes. Pause. Ja. Nå, men siden vi har været på sidst, der er gået lidt tid, og du har haft fødselsdag. I februar. Det er dejligt. Og jeg lavede tea party. Det kan vi lige lægge nogle billeder ind af. Ja. Jeg fik en idé om, jeg kan godt lide at lave tema på min fødselsdag. Og du blev desværre syg. Men du kunne ikke komme. Men jeg havde sådan 5 damer til high tea, eller English tea party. Og det var bare all in, så med scones, som det hedder i England, eller scones, som det hedder i USA. Med clotted cream og jam, og jeg havde lavet lemon curd, og vi skulle have finger sandwich og en lemon meringue pie. Og så havde jeg gået ned i genbrugen for at købe et stel, der skulle passe til. Jeg gik ned, og de havde sådan en helt kaffestel for 100 kroner, og så gik jeg hen og spurgte, om jeg måtte købe det for 50 kroner, og så kom tilbage med det 2 dage senere. Og de kiggede sådan. Og så efterhånden, jeg kunne da også bare få det for 50 kroner. Og så de damer, der var med, de synes bare, det var så fedt. Så nu har jeg det stel, og så kan de få lov at låne det, hvis de skal lave tea party. Og gøre det sådan gennemført, og så kunne få det til de penge, og egentlig, hvis det var, at de ville have det tilbage igen, så var det jo fint, så var det jo bare et lån. Ja. Altså. Ja, det er jo gerne 50 kroner for at låne. Ja. Men de var glade for at få det ud af butikken og kunne få noget nyt op, så det... Så jamen, jeg har sådan haft lyst til at prøve Purge, eller hvad det hedder, Perks. Det er sådan en tesalon i Aarhus og i København. Ja. Men der koster det 250 per mand, når man går ind og får sådan en afternoon tea. Jamen, jeg har set det, jeg tror det er Jørgensens Hotel i Horsens, de har det faktisk også sådan et arrangement, men det ligger også op i den pris, hvis ikke mere. Ja. Men det skal da prøves en gang. Jeg prøvede det jo i Thailand, faktisk. Og det var også, altså hvor de stod stablet op på de der kagearrangementer der. Ja, ej. Og lige først man så det, altså, så tænkte vi skulle dele 2 og 2, men vi fik faktisk sådan et helt fad hver, og man tænkte bare, okay, det var jo ikke så meget, men når man kom igennem det hele, så var det bare overmæt. Men det var lækkert, rigtig, rigtig lækkert. Smagte rigtig godt. Ja. Kom. Ja. Ja, så fik jeg en fødselsdagsgave. Det var, jeg var med Annette i Aarhus. Jeg kan ikke lige huske, hvad vi lavede. Men så var vi lige, hun skulle ind og have lavet en tatovering. Ja. Så det var jeg med hende, og så var vi forbi en garnbutik. Og så, så valgte jeg faktisk selv de her farver. Er det ikke fedt?
Det er ikke min farve, men ja. Nej. Men altså, blandingen er jo lidt anderledes, synes jeg alligevel. Den, ja. Det. Og så, fordi hun havde nemlig strikket det her. Fra Kit Couture. Og ej, den er fin. ja, det er rigtig fint. Og der skulle være til både hue og handsker i de her 4 nøgler. Og så blev det pakket ind til en gave. Og så fik hun den med hjem. Så jeg først fik den på min fødselsdag. Ja. Ja. Kom her, Busse. Ja. Kom ind. Det var da en dejlig gave. Ja. Og så var hun jo glad for, at hun ikke skulle spekulere mere på det. Ja. Ja. Og hvad fik du i gave af mig og Min datter? Jeg fik en forlænget weekend i en campingvogn. Ja. hvor min datter og hendes søn på 2 år skal med. Fordi vi har lige været på en tur, dig og mig og min datter, og så hendes pige på 3 år. Ja. Og så skulle vi have en tur hvor det var drengen i stedet for. Og de opdagede jo at derhjemme, at børnene var jo meget nemmere, når de var skilt, og det var første gang, de prøvede at have deres barn på enmandshånd, både faren og moren. Ja. Så og det kan vi godt huske, det kan noget. Ja, og de er store nok til det nu. Ja. Og mærke, lige prøve at være afsted hver for sig, og det var jo, vi kørte til Hamburg. Ja. Og havde lejet en Airbnb og skulle ned og shoppe, og... Lad være at snakke om shop. Altså, jeg er ikke stor shopper på den måde. Og vi endte faktisk med at bruge 10 timer den ene dag, bare i storcenter. Og det her bord, det ryster altså. Det eneste, jeg kom af med, eller når jeg købte, det var 3 underbukser. Ja. Ej, jeg købte lidt mere. Ja. Jeg købte faktisk de her øreringe i den her blå, som svarer lidt til min ring i farve. Ja. Og så dine øjne blinke, blinke. Ja. Ja, dem købte jeg dernede, og så købte jeg faktisk også nogle nye underbukser og nogle strømper, og så købte jeg en strikket vest i den der off-white. Ja. Men det gjorde jeg faktisk ikke noget, fordi at det gode ved, at I var inde og shoppe, det var jo så, at jeg passede Isabella. Og hyggede mig med hende, og der var små legepladser og sådan noget, så det gjorde ikke noget. Nej. Det var heldigt. Og så vi en lille smule kultur også. Ja. Men det var fint. En dag ude i byen, og en dag i Storcenter, og så var det faktisk det. Jo, så var vi i en genbrug. Ja. Det var ret fedt. Ja, der købte jeg jo en jakke også, faktisk, og en paryk. Ja. Det er så... Skal vi spørge Nana, om vi må lægge det ind? Ja, vi spørger lige, og hvis vi får grønt lys, så ser jeg lige et rigtig fint billede af en rigtig fin paryk, og den endte jeg også med at købe, fordi det var faktisk en god kvalitet af en paryk. Ja, men den var godt nok grim. Ej. Jeg håber, vi får lov at bruge den. En Benny paryk, eller hvad man skal sige. Ja. Ja. Jeg var jo til en singlefest her i Horsens, og så har vi jo for mange år siden lavet underholdning, både sammen med dig, til private fester og sammen med en veninde. Og til den her singlefest, der gik jeg og tykkede lidt på, om jeg skulle lave lidt, og jeg kunne bare mærke, det kriblede indeni. Og så samme dag, som jeg skulle til festen, så gik jeg ned i jeg tror det Blå Kors eller et eller andet genbrug, og så købte jeg et sæt tøj. Og jeg havde tænder, og jeg havde parykken, og så lavede jeg lige nogle stikord i hovedet i forhold til, at det var den der 5-års fest fra singlegruppen. Og så lavede jeg et show. Bare lige bum. Ej, det var så godt. Altså, jeg var ikke med, men jeg har hørt om det. Og det var så fedt. Hold kæft, mand. Altså, det var lidt tilbage til gamle tider at være ude og lave shows. Så det var mega godt. Og jeg fik faktisk en forespørgsel på en skytteforening, der skulle have 100 års jubilæum. Så ja.
Mm. Ja. Ja. Det har vi altid godt kunne lide. Ja. Men jeg ved ikke, om jeg kommer til det. Jo, jeg kan godt. Jeg sang faktisk den der God aften i stuen, mit navn er Herr Nielsen. Det er sådan en Dirch Passer-sang, som er ret sjov, humoristisk. Nå, det kender jeg ikke. Det på en lejr, jeg var på, og de synes jo bare, det var herligt. Ja. For ikke så længe siden, så jeg har da også stadigvæk noget i mig. Så det spændende, om det skal have afløb. Altså, jeg kan mærke, at det er i hvert fald noget, der er begyndt at blomstre indeni, og når det kommer frem, så er det i hvert fald også gode tegn for... At du har det godt. Ja. Så det der kreative der, det får lov at komme ud. Altså, ja. Mega sjovt. Ja, det kan du også lige lægge billedet ind af. Ja, det gør jeg da bare lige. Ja. Jeg lægger lige et par stykker ind. I vil aldrig få det samme syn på Lotte igen. Ej, det kommer lige an på, hvad jeg lægger på. Ja. Ej, det var et godt show. Mm. Ja, det var det. Det var fin underholdning, og der var mange, der roste mig bagefter. Og så kom de hen og sagde, det har du prøvet før. Ja, det har jeg også, men det er faktisk mange år siden. Altså, år. Det er mange år siden, jeg gjorde det sidst. Ja. Men altså, det var ligesom at komme tilbage. Altså, da jeg først havde tøj på, og så gik jeg ind til publikum, og så så kom stemmen med det samme, og så kørte det bare. Og jeg fik lavet det hele, jeg havde tænkt, jeg ville lave. Så... Og du har bare pokerflæs til sådan noget, så det er bare... Ja. Det var sjovt. Ja. Ja. Fedt. Men så kan du jo lige fortælle, nu har du vist ringen og... Nå ja, så jeg har jo mine strikketøser, kreative, søde tøser. Vi mødes en dag hver 14. dag, fast på skiftevis hos hinanden. Og så, vi har jo et nyt medlem, Merete K. Design, Merete Andersen, og hun kom med et forslag, at hun ville da gerne prøve at vise os med at farve noget garn. Så hvis vi havde interesse i det, så ville hun give en eftermiddag hjemme hos hende. Og så kunne vi få lov at eventuelt købe noget garn af hende, eller selv komme med noget, og så kunne vi få farvet, hvad vi nu gerne ville. Mm. Og hun havde så noget Deluxe Merino Gold, en 100 grams nøgle, 3 af dem, som render 400 meter. Så det var til en sweater, og den har faktisk sådan en guldtråd i. Og da jeg mærkede det garn der var jeg bare helt solgt. Den skulle jeg bare have. Og så var det jo så igen med farve, så ville jeg jo faktisk gerne have den her farve. Og så kom den i farvekedel. Man kan godt lige se glimmertråden lidt. Ja, det kan det også. Ja. Og det er faktisk ikke en sølv, det er en guld. Men farven i nøglen gør, at det ligner sølv. Men det er faktisk en guldtråd deri. Og det synes jeg faktisk er ramt ret godt. Ja. Så vi farvede først en mørk farve, og så bagefter en lys. Ja. Og den ramte bare spot on. Så, Og Merete, hun farver jo også for folk. Ja. Og hun er ret god til at ramme det, de ønsker. Man skal gerne sende et billede til hende med de farver, så hun kan... Ja. Hand-dyed for you. Og hun er faktisk billig i forhold til andre håndfarver, så det kan vi godt anbefale. Ja. Og vi havde en mega hyggelig dag. Det var en 4-5 timer, vi var hos hende, og det var 4, der skulle farve forskellige. Og det var virkelig, altså hun var god til at fortælle processerne, og i forhold til garn, og til farvninger, og altså... Det var super fint, og datteren havde lavet 2 kager. En lavkage og en anden konditorkage-agtig noget. Ej. Og
hun var lidt træt bagefter, fordi hun havde virkelig været på, men 4 vidt forskellige farver, hvad vi ønskede, og kom alle sammen i mål, så det var en fantastisk oplevelse at prøve at være med i. Ja. Så jeg er virkelig glad for den her farve. Nu er jeg bare spændt på, jeg har ikke nogen opskrift endnu, hvad jeg vil strikke. Og jeg ved heller ikke, det er jo faktisk sådan en, pinde 2,5 til 4. Sådan strømpegarnsagtigt. Ja, og om der skal en følgetråd med, det skal jeg lige finde ud af, men... Den skal også bare være helt spot on. Ja, og det kan godt være, det bliver en udfordring, men jeg skal i hvert fald lige finde en opskriften, hvad det skal være. Men der er vel nok til en sweater. Ja. Så det er jeg meget spændt på. Men helt sindssygt glad for farven. Kan jeg godt forstå. Ja. Det er fedt, når det bare rammer rigtigt. Og en af strikketøserne, hun var jo også vild med både garnen og min farve, så hun var også sådan, da vi tog det fra, så jeg skulle videre til noget andet, så jeg kunne ikke nå at komme hjem. Så en af dem tog det med hjem til sig og fik det lagt op til tørre. Og så sagde hun om, at det kunne desværre ikke komme videre derfra. Det kan beholde det selv. Ja. Men hun fik også fik farvet sit, som var rigtig fint. Vi vil egentlig gerne tage et emne op. Ja. Men jeg har lige en indledning til den, jeg tænkte. Fordi her til min fødselsdag, jeg har jo en spindegruppe i Viborg. Og vi er med i Spindeforeningen. De har lokalgrupper i hele landet. Og altså den gruppe, jeg er i Viborg der, vi elsker bare at være sammen. Og så sidste år holdt jeg en fødselsdags spindeweekend, og det gør jeg så også i år. Og så kom der 9 damer og sad og spændt hjemme ved mig. Og jeg kan også lige spørge dem, om jeg må lægge billeder op af det. Så, ellers så finder jeg nogen, der er okay uden folk på. Den der, altså, vi kan bare finde ud af at være sammen, og vi kan være ærlige over for hinanden, og vi kan dele vores sorger med hinanden, og det er så befriende, og der er sådan en accept af hinanden. Og vi er forskellige, vi er meget forskellige, men det er simpelthen formået at finde en balance. Så vi er faktisk sammen noget, der ligner 5 weekender om året. Det er også meget, når det er så en weekend jo. Ja, altså mange gange er det så en enkelt overnatning, men også nogle gange 2. Og jeg ved ikke helt, om jeg magter 2 overnatninger, men det er der også bare plads til. Og hvis man for eksempel, som jeg har brug for at trække mig, der er ingen, der rynker på næsen over, at man lige går et par timer. Altså der er virkelig en forståelse. Og jeg tror også, at mange af dem, der har fundet spind i sit liv, har egentlig også ligesom ramt en mur, og det, som det gør at arbejde med uld, det er sådan endnu mere mentalt, eller det er lidt mere terapi end strik er, og strik er jo meget terapi, men uld arbejde på den måde, det er endnu mere ned i gear. Så jeg tror, at der er mange, der har prøvet lidt at have en nedtur, og på den måde, så er der også en rummelighed over for hinanden. Det er virkelig et dejligt selskab. Så der fik jeg noget, de havde gået sammen om med noget uld, jeg havde fået, og det har jeg også. I fødselsdagsgave? I fødselsdagsgave, den weekend. Og så der er en af spinderne der, hun hedder Farvelyst, og hun farver selv både uld og garn, og lige nu er hun ikke rundt på messer, men jeg tænker godt, man kan finde på Instagram, kan finde hende og se nogle af hendes produkter, men lige nu er hun i gang med en uddannelse, så der kommer hun ikke så meget ud. Men hun er virkelig dygtig. Og det var blandt andet en af dem, jeg fik. Så
den er dejlig. Nu skal I se, hvor forskelligt udtrykket bliver, når det bliver spundet op. Det havde jeg slet ikke forventet, men jeg gad godt, at der havde været sådan lidt mere at man kunne se de forskellige farver. Sådan er det. Man kan aldrig rigtig vide, hvordan. Man kan faktisk ikke se ret meget af den der gule kaj. Det kan man ikke. Nej. Og det spændende ved at spinde, det er, at man kan ikke være helt sikker på, hvordan resultatet bliver. Og der findes spindemetoder til at få farverne mere frem. Det kan man for eksempel noget, der hedder Navajo Twinning, og det hedder det ikke rigtig mere, men det er i hvert fald en metode, hvor det hedder kædetwinning, hvor man faktisk det er faktisk ligesom at hækle, så får man faktisk farveforløbet meget mere frem, så der findes måder at få det frem på, men nu var det sådan her, men det får jeg så, jeg kommer til at få 4 bundter af det her, så 1200 meter i alt, og 400 gram ender jeg med at have. Ja. Ja, så det var indledning til vores emne, synes jeg var en god indledning. I forhold til det der med at acceptere hinanden, og rumme hinanden, og sige fra og sådan noget. Og hvis man, for eksempel det at sige, at man har brug for at gå ind og hvile sig, det er jo også en måde at sige fra på. Så det er noget, vi arbejder os selv med, og turde at sige tingene, som de er. Og det er jo ikke for at sige sin mening op i hovedet på folk. Det er ikke altid det mest hensigtsmæssige, men man kan faktisk godt sige sin mening til folk, eller uden at fornærme. Det er måden, der bliver sagt på, og som du siger, det er jo ikke for at fornærme nogen, eller, men også lade være med at pakke sig selv ind og være konfliktsky, fordi man ikke tør at sige sin mening. Ja. Og på en eller anden måde, så har vi jo slugt alt for meget, og det er jo også derfor, vi er brudt sammen til sidst, fordi man har bare ladet folk vade ind over ens grænser, og ikke lært at sige fra, og det tror jeg, det er altså mange mennesker, der ikke har lært at sige fra. Ja. Ja, men man har jo pleaset alle mulige for at både at blive accepteret og være vældigt. Ja. Og ikke været god til at mærke, hvad man selv mærkede. Og jeg tænker, det har nok også noget med, om man er blevet set i sin barndom, opvækst. Om man er god til at... Men vi er et samfund, hvor vi helst ikke viser det, vi føler. Og det er mærkeligt, fordi det går jo ud over os selv. Ja. At vi... jeg sådan tænkt på, hvis man er ved at snuble, og så man skynder sig og kigge, om der er nogen, der så det, så hvad gør det, at man er ved at snuble? Ikke? Ja, det er pinligt, at det er det første reaktion, at man holder øje. Er der nogen, der nu så, jeg var ved at dumme mig, eller et eller andet, ikke? Ja. Altså, det er jo åndssvagt. Ja, det er da menneskeligt at snuble, der er ikke noget galt i det. Nej, det er da bare at grine af sig selv, og så videre. Altså, men at man er så bange for det, altså, det er jo åndssvagt. Ja. Og det er jo en proces, vi har gået igennem, og det er skidesvært. Og til at begynde med, så når man skal sætte sine grænser, så bliver man også for hård, og skubber folk væk måske, ved at holde på sin egen. Men det skal finde en balance. Men jeg vil i hvert fald opfordre til det, og tage det arbejde op, fordi det er så meget lettere. Det er så meget mere... Men det kræver også en selvindsigt, og vi laver om på nogle ting, og så sige, nej, nu er nok. Ja. Og netop også det der med at gå over sine egne grænser, og så ture og sige fra. Ja. Og det er jo noget, man gør i små bidder i starten, og så finder ud af, at okay, du får ikke en over næsen. Ja. Det kan godt lade sig gøre, og det er lettere faktisk bagefter. Ja. Og det har vi jo også virkelig øvet os i, at kunne snakke ud om de ting. Vi har faktisk været lidt rigtig dårlige til at få hinanden, hvis der var noget, vi havde et problem med, eller var blevet såret over. Så har det bare gået og muret, og så har det faktisk næsten været ved at skille os ad.
Altså det var i hvert fald, det har det jo ikke været ved, fordi vi har jo gjort noget, men det ville det have gjort, hvis ikke vi havde taget tyren ved hornene. Ja. Og det kan jo også nogle gange være nogle banale ting, altså hvor det er fuldstændig latterligt, at så lader man sig gå på af det, og man holder på sin egen ret, og ser sig selv nærmest. Ja. Men det er jo også måske en måde at beskytte sig på. Ja, det er det jo. Og hvis man er bange for noget, så bliver man mere vred og sådan. Men jeg har altid troet, du var god til at sige fra, men det er fordi, når du gjorde det, så var du sådan lidt bisk. Men det er fordi, du skulle overskride en grænse for at være det. Så jeg har bare altid troet, du var god til det, men jeg så jo ikke alle de gange, du ikke sagde fra. Og nu kan vi se, hvor dygtige vi er blevet, fordi bare det, jeg skulle herned, så vi skulle have mødtes inde i Silkeborg og lige have haft et dyb, men så fordi jeg havde ikke sovet så godt, så aflyste jeg. Vi havde aftalt at mødes ved Silkeborgsøen 1:30. Ja. Og så bad du mig om at handle, fordi du skulle have handlet på vej til Silkeborg, nu skulle du ikke ud, så jeg skulle handle. Så jeg var i Nej, det foreslog du selv. Ja, jeg skulle ikke, men jeg havde arbejdsprøvning. Jeg kom fra arbejdsprøvning kl. 12, så skulle jeg op og hente noget koriander hos en, og så kørte jeg ud i Rema og handlede. Så kørte jeg ned og skulle have mig en pølse, fordi jeg skulle have noget at spise i Silkeborg. Og så ringede jeg for at sige, nu kørte jeg fra Silkeborg. Og det var 5 minutter over 1:30. Og på en eller anden måde, du troede, jeg faktisk var lige ved at være der. Ja. Og du blev sådan, jamen hvad har du da lavet? Altså det kom ud på sådan en træls måde. Ja. Jeg troede, du ville være her nu, og du var sådan, du blev sådan lidt suragtig. Jeg tror ikke, du var sur, men sådan virkede det på mig. Jamen, det var min forventning. Du er fri kl. 12, og det tager så lang tid at køre fra Viborg og så til mig, og så skulle du være... Men vi havde aftalt at være i Silkeborg 1:30, så jeg kunne jo... Og så skulle jeg handle oveni, så jeg skulle have kunne komme ned til dig på 5 minutter. Det var et eller andet, der var gået galt der. Ja. Og så kunne jeg godt mærke, at jeg blev lidt ked af det. Altså, jeg havde gjort alt, hvad jeg kunne. Jeg havde overhovedet ikke brugt nogen svingeærner. Og jeg havde faktisk kun lige spist en hotdog, og det går jo hurtigt i en pølsevogn, ikke også? Ja. Så jeg havde ikke brugt et minut på andet, end at skulle ned til dig. Så jeg var sådan, Og så kunne jeg godt mærke, at før i tiden ville jeg måske bare have slugt den, og så lade det være det. Ja. Men så tænkte jeg over det på vej ned, og så da jeg kom ind, så hilste vi, og det var dejligt at se hinanden, og så sagde hvad var det, jeg sagde? Det kom lidt surt ud. Jeg følte lidt, at du synes, jeg ikke... Nej, snit. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad jeg sagde, men altså, at jeg følte lidt, at du synes, at jeg havde at jeg havde misbrugt tiden, og at jeg havde sådan svigtet. Altså, det var den følelse, jeg sad med. Ja. Og jeg havde virkelig bare gjort det bedste, jeg kunne. Og så siger jeg også, men jeg kan godt forstå, at og du har det nok ligesom mig, at din forventning, når noget ikke er, som du forventer det, så er det faktisk svært at forholde sig til. Ja, så laver det rod i mit system, fordi jeg... Og så kommer det ud på en forkert måde. Ja. Og så snakkede vi bare om det. 5 minutter. Og så var det... ikke engang. Ej, 2 minutter, ja. Og så var den jo ud af verden. Ja. I stedet for, at jeg bare havde ladet den ligge. Og så... Jeg har haft en træls stemning, og jeg var faktisk ked af, at... Ja. Så, og det øver vi os i. Og vi er ved at være gode til det. Ja. Fordi vi er nødt til at sige, hvordan vi har det, så det ikke ligger og murer. Ja. Og det er... Igen er det jo en banal ting, jo ikke? Ja. Men at den kan gøre sådan, altså. Ja. Men... Og du tog også imod den. Altså, for jeg kritiserede dig ikke for det. Jeg kunne bare godt forstå, at du reagerede sådan. Men for mig føltes det bare sådan her. Og det kunne du jo så sige, men det var jo heller ikke meningen. Så... Ja. Og så kan du bruge det næste gang. Nå ja, det blev ikke ligesom jeg havde... Tingene bliver ikke altid ligesom jeg forventer. Ja. Så kan du faktisk bruge det videre. Ja. Hvordan reagerer jeg egentlig, når tingene ikke bliver, som jeg forventer det?
Ja, fordi man lige har en plan i hovedet, så kører sådan. Og det, sådan kører livet jo ikke. Men altså, det var bare lige en øvelse i går. Ja. Altså, men generelt det der med at få sagt tingene, som de er. Ja. Hold kæft, hvor kan det være svært. Ja. Men altså, det er et arbejde. Og så kan jeg godt... Jeg troede jo, nu var vi begyndt at knække koden på det her, så nu kunne vi det her. Og så troede jeg, at jeg var blevet bedre til at sige fra over for mennesker. Men så opdagede jeg, det her, det er hårdt arbejde for hver eneste menneske og hver relation, du har. Så skal du lære at sige fra over for andre. Det er ikke bare fordi, at nu kan vi to, så har vi lært det. Nej. Fordi der er jo vidt forskellige reaktionsmønstre. Ja. Og roller, og hvem er over og under, hvordan er samspillet, ikke også? Ja. Men det er i hvert fald et arbejde, vi godt vil. Ja. Jo, men også som tiden, så man prøver sig frem, så bliver man også mere modig i det, og så siger men der sker jo ikke noget, altså vi bliver ikke uvenner af den grund, eller, og det er bare så meget rart at få ud af luften. Ja. Så det er i hvert fald det værd. Ja. Ja. Kom gerne med kommentarer på det. Ja. Ja, hvis I har prøvet noget lignende, hvor det virkelig har lavet en eller anden ændring, så man tænker, at wow, whatever. Ja, og det kan jo også være, at der er nogle usunde relationer, man har, hvor det ender med, at man så ikke kan fungere sammen. Men så kan det faktisk også være, at det er godt, at man ikke lige har den relation, fordi den ikke bidrager med noget godt. At den ikke er god for en. Ja. Jamen det er altså også det der med forventninger til hinanden, ikke? Ja. Men det er også en god ting, og det er også et redskab. Det er også, når man skal, for eksempel vi skulle ned til Hamburg der var det jo, der snakkede vi jo alle sammen om vores forventninger. Sådan at vi kunne, så vi kan ikke få alle vores forventninger opfyldt, fordi det er et kompromis, når man er sammen. Ja. Men alle fik et eller andet, de gerne ville. Ja. Og det var på en rigtig fin måde, fordi at, som du siger der, man lige fik snakket om, hvad vil du gerne have ud af den her tur? Mm-hmm. Og hvad kan vi rent faktisk nå? Så det, alle fik opfyldt et eller andet ønske. Og det var super fint, og det bliver også hyggeligt, når vi skal afsted igen her. Ja. Det er ikke så farligt at tale ud om tingene. Der kan komme noget rigtig godt ud af det. Ja. Så. Jeg har fået en nylig veninde her i Horsens, og jeg kan mærke, i forhold til, at det er en ny relation, der kan jeg se mig selv udefra, og se, at jeg er meget mere åben. Og måske mere lige frem på en fed måde. Ja. Og vi har snakket om nogle problemstillinger, noget frem og tilbage. Og så i går, hun var lidt ked af det og sådan noget. Jeg gav nogle råd, hvad jeg kunne sige. Og så sagde jeg så til slutligt, at jeg har sagt en hel masse. Tag det, du kan bruge. Ja. Og det, du ikke kan bruge, ud til siden med det. Men tag det, du kan bruge. Og så arbejde videre med det. Og hun blev simpelthen super, super glad, fordi at vi fik vendt nogle tanker i forhold til nogle problemstillinger, hun havde. Og hun sagde, at det var simpelthen så mange gode råd, jeg kunne komme og give hende. Så siger jeg, vi står jo hele tiden i nogle processer i vores liv. Og nogle gange skal man bare gøre op, at der noget, der ikke er godt for en. Jamen, kan man sige, man har lidt 3 valg. Du kan acceptere tingene, som de er. Du kan prøve at ændre det. Og kan du ikke ændre det, så må du også træffe et valg. Skal du så fjerne dig fra den situation?
Og den snakkede vi også lidt om i forhold til hende, hvad hun stod i. Og hun kunne rigtig godt bruge de råd. Og det var fedt, at det var snak ude fra leveren, og jeg pakkede ikke noget ind, og så sagde det kan godt være, at jeg er direkte, og det er jo faktisk et forholdsvis nyt forhold, vi har til hinanden. Men jeg kan bare mærke, at der dele mig også sket noget med mig selv til, at jeg tør dele mig godt at sige det. Og sige det på en saglig måde, og så brug det, du kan. Og det var fedt. Ja. Og så har jeg en veninde, og hun sagde, at et eller andet, hun havde hørt om, at når man blev 70, så skulle man ikke holde mere tilbage, så måtte man sige ting, så måtte man bare være en rappen skralde, og ikke finde sig noget, og det kommer med alderen der. Det har man også godt set, nogle af de der gamle koner der, og de kan bare sige nogle ting, som de ikke ville have gjort i deres ungdom. Og så sagde hun bare, jeg orker bare ikke at vente 20 år på det. Nej, jeg skal heller ikke være 70. Det tæller fra nu af, siger hun. Jeg har lov til at sige min mening, og sige, så ja. Gå all in. Ja. Prøv det. Jamen, nu tænker jeg også lige på den der med, at meld nu ud for filen. Ja. Hvordan du har, hvad er det, du tænker? Fordi vi kan ikke være tankelæsere, og tingene er bare så meget nemmere, så man ved, hvad man skal forholde sig til. Ja. Så sig dog tingene, som det er, at så ved man bare, hvad man skal handle efter. Ja. Og jeg kunne godt mærke igennem mine usikre tidsperioder, at de der folk, som var meget tydelige, dem havde jeg meget nemmere ved at være sammen med. Så vidste man, hvor man havde dem. Det kunne godt være, at de var lidt skrappe i det. Jamen lige præcis, så ved du, hvad du skal forholde dig til. Ikke? Altså, jamen vi snakkede lidt om det i går også, at jeg har egentlig haft rigtig mange mandevenner. Måske flere mandevenner end kvinde. Fordi de er bare på en anden måde. Altså, de er mere direkte. Ja, altså, svisken på disken. Ja. Og så kan de lige råbe lidt af hinanden, og så har de glemt det. Ja, så får de renset luften, og så er det over, ikke? Ja. Vi lærer. Man får ikke noget ud af at sluge det. Det går kun ud over en selv. Ja. Så er der... Vi har slugt nok. Der er ikke plads til mere. Nej. Og nu kan vi også mærke det mere, hvis vi gør det, at det faktisk gør mere skade. Nu kan vi faktisk mærke, hvad det gør ved os, fordi vi begynder at arbejde med det. Ja. Ja. Og bevidstheden om det, og kan mærke os selv også meget mere, end vi har kunnet tidligere, hvor vi bare har lagt låg på, og så fået en eller anden knude i maven, ikke? Ja. Men I må meget gerne kommentere, hvis I har været ude for noget lignende, en eller anden episode, som har givet en læring eller forståelse af nogle ting. Altså det kunne egentlig være ret. Ja. Eller hvis I har en situation, I ikke ved, hvordan I skal komme ud af eller løse, så er det også. Kan I skrive privat, hvis I vil. Ja. På Instagram eller under søsterstrik. Ja. Ja. Så det var det vores kloge ord for i dag. Stop nu. Rigelig. Nej. Ja. Ja, jeg sidder og strikker. Ja. Min søn har bestilt en trøje, og han glæder sig sådan til, at den bliver færdig. Han troede, den ville tage et par måneder, men nu er det bare et par uger, jeg har strikket på den. Nu er jeg lige straks færdig. Du er hurtig. Ja, men det er jo også, jeg strikker i Alafos Lopi. Han er heldigvis ikke uldsart, så det er jo pind 6. Og det vil sige, for mig er det pind 5,5. Og i mønsterdelen går jeg faktisk ned på en 5'er, fordi at jeg synes tit, at den her del, den bliver for stor i forhold til resten. Ja. Så det, den kommer her. Det er jo den der, det eneste dårlige ved forår, det er uldsorgen, man skal ulden pakkes væk igen. Men altså, en kølig sommeraften kan man jo stadigvæk godt bruge. Men, altså, jeg elsker vinteren for det. Yes. Den er her.
hvor vi har prøvet forskellige farver. Der skulle egentlig have været en hvid, men det passede ikke, så nu vil han faktisk hellere have sådan en lidt ikke så i øjnefaldende farvesammensætning. Så. Og det er en sweater, der hedder Aurø. Jeg ved ikke, hvad det udtales fra min allerførste strikkebog, jeg så købte. Islands Strik. Han har så valgt, den har sådan en knaplukning i halsen og ned, men det gider han ikke at have, så det har jeg også taget af. Og så er der heller ikke burter på arme og forneden, fordi jeg synes mange danskere, det er vi ikke så vilde med, som de er. Det vælger vi tit fra. Og en lækker mand. Ja. Så ja. Den udkom først på engelsk. Jeg lånte den på biblioteket, og jeg ved ikke, det er 12-14 år siden. Og så var jeg på Fanø første gang, og der var den nede som bog. Jeg tror, den kostede 300 kroner. Og jeg har aldrig købt en strikkebog før det. Så det var bare, den måtte være min første, når jeg sådan har været så interesseret i den. Og jeg har også strikket en del i. Det bliver ikke sådan en, der bliver for gammel, og jeg bare skal sende videre en dag. Ja. Hvad strikker du på? Jamen, lige nu er det ikke så meget. Det er faktisk, jeg har lige brug for et lille projekt, så det er faktisk en karklud. Jeg har lige haft gang i en hel masse faktisk. Jeg havde strikket den her Ankers bluse My Size. Og det var min veninde oppe i Randers, hun havde ønsket en t-shirt med ærmer ned til albuen. Og så strikkede jeg faktisk den her som i Ankers sommerbluse i det samme garn. Og så var der jo det her rest tilbage, så tænkte jeg, så skal jeg da prøve at strikke en mere af dem her til mig selv. Jeg strikkede en i sådan en jeansblå farve. Det var den allerførste bluse, jeg faktisk strikkede. Der fangede dig ind. Yes! Så det var lige noget restergarn, jeg havde, og så den har jeg strikket. Jeg synes, den er, selvom det er størrelse M, jeg har strikket i, så bliver den faktisk lidt stor. Ja. Så jeg ved ikke lige helt. Altså, igen til efteråret er den jo lækker, som sådan lidt. Men den er lidt... Du har ikke vasket den endnu? Nej. Men jeg tænker også, at jeg kan godt se, at det er også lidt løst strikket. Måske, selvom din strikkefasthed passer, når du laver en strikkeprøve, så giver det sig jo også lidt, så måske skal du faktisk en pind ned, for at ramme det udtryk også. Men jeg kan sagtens gå med den. Den er jo bare prøv at måle, om den faktisk har de mål, som den siger til medium. Ja. Nå, og så blev jeg jo færdig med den der til også min samme veninde, den der også i den der rigtig lækre, lidt eller den her farve. Puff. Ja, den her puff. Og så havde hun et problem, da hun så fik den hjem og fik den prøvet, at i ærmer, den er strikket i Kit Silk Mohair, at ærmerne, de var altså lidt for stramme i hendes overarm. Og så tænkte jeg så, hvad gør man så lige der, når det er Kit Silk Mohair? Det kan jo ikke give sig ret meget, det der garn der. Og så skrev jeg ind i gruppen på vores strikketøser der. Og så kom Merete med et forslag. Jenny's. Ja, Jenny's et eller andet. Bindoff. Ja. Elastic Bindoff. Jenny's. Ja. Du lægger den som link. Ja, men det er rigtigt, hvad du siger. Elastic Bindoff. Ja. Og det var faktisk, at du lukker af, som du egentlig plejer, men for hver gang du har lukket en maske af, så laver du lige en slå om, så du forlænger masken faktisk. Ja,
Og det gjorde hele forskellen, og det virkede bare perfekt. Den blev faktisk elastisk, Ja. og den blev lige det større i åbningen, Ja. så det passede fint. Så jeg har jo selv den her, jeg strikkede i sin tid, og den har jeg så fundet ud af, den synes jeg faktisk er for lang. Så den, vi var jo afsted i Aarhus her sidste uge sammen, og der havde jeg den på, der snakkede vi om det, så den tror jeg lige, jeg korter lidt op, og det gør så også, at jeg kan få mine ærmer lidt længere. Fordi den ser faktisk ud som en t-shirt nu. Og det er faktisk ikke det, den er ment til. Nej, den er ment til at skal gå ned og ramme her ved det er jo det er lange lemmer. Ja, og jeg har jo en mere selv af min egen. Og den her har jeg faktisk også lidt problemer med lukningen her, den er lidt for stram. Ja. Så der laver jeg også, den piller jeg op, og så laver den samme teknik. Men du laver ikke den der italienske aflukning? Nej. Den er også elastisk? Ja, men hvis den ikke lige kommer... Ja. Den anden er nemmere, og den er fin for mig. Ja. Jeg er ikke så meget til det der italiensk. Jeg synes, det er fint, det er pænt, men nej. Men ellers så er den her, som den skal være. Ja. Så, men den blå, den skal lige kortes op, og så kan jeg så bruge det garn til at strikke ærmerne lidt længere. Det er det gode ved den her strikkeverden, at der er simpelthen altid noget nyt at lære. Ja. Og det er så fedt. Jeg kan også godt huske, da jeg lærte den der til strømper aflukninger, det var så træls, at den altid var for stram op i skaftet. Ja. Ja. Og jeg har et par strømper fra den gamle tid, hvor jeg ikke havde den nye aflukning. Ja. Og de var så træls her på, jeg gider ikke have dem på. Nej, og det gør bare, at man ikke går med det, så... og jeg er jo helt tosset med den her kongeblå her, at det generer mig, at de ærmer, de er for kort. Ja. Så, det kan godt betale sig, og så kan du jo også vide det, at jamen, nogle gange skal du lige kigge på, om du ikke skal have lidt mere ærmer på, eller lige justere det. Ja, men jeg er heller ikke bange for at gå i gang med det, altså, og så få det rettet til, så jeg bliver glad for det. Det kan godt betale sig. Ja. Yes. Så, så har jeg min, der ligger op ved dig. Nej, det har du ikke. Jeg kom lige i tanke om den her, da vi sad. Jeg sad bare, nej. Det snakker vi ikke om. Det er også pind 6, er det ikke, tror jeg. Det var derfor, jeg lige kom til at tænke på den. Jeg havde faktisk været ved at hækle op til at kan klippe op. Så opdagede jeg, at jeg ikke havde fået ærmet langt nok ned i blusen. Så det var lige sådan en bremse, der gjorde. Men jeg lover ingenting. Jeg skynder mig. Men nu er det heldigvis sommer, så du får den inden. Det kan være, at jeg er heldig at få den på til efteråret. Ja. Så den kan blive færdig. Ja. Men det er fordi, den skal simpelthen på den norske metode, som med at klippe op til ærmer og noget med hals også. Og... Altså, hvis man havde vidst det. Ja, så havde man nok ikke valgt det. Men den bliver god. Ja. Lige om lidt. Ja. Ja, men ellers så har jeg ikke... har jeg jo kurven, det er restegarn. Ja, så nej, jeg skal finde ud af, hvad jeg skal strikke den her. Altså, det vil jo være genialt med et sommerprojekt på en eller anden måde. Ja, en sommerbluse. Ja, jeg tænkte også et sommersjal måske. Det kunne være fedt, men det får du ikke brugt. Nej. Det skal det ikke være. Men med den farve og din gyldne hud, det vil være så flot. Ja, men ikke sjal, men en sommerbluse af en eller anden art skal det være. Spændende. Ja. Måske med en bomuldstråd med. Ja. For at den blev lidt køligere. Ja, spændende. Ja. Og jeg har sagt det mange gange. Jeg har jo strikket den her. Den havde jeg ikke færdig sidst, havde det? Pas. Det er bare en lille kavle fra... Jo, jeg tror egentlig, jeg viste den sidst, gjorde ikke det? Jeg er lige i tvivl. Ja, fra Garngalleriet, som Thomas har designet. Og så er den strikket i Jameson og Smith garnet,
Så det var sådan et lille fint projekt. Det griber så godt ind i hinanden, det her garn. Flot på bagsiden også. Ja, det er det nemlig. Ja. Så, og nu, jeg havde egentlig købt det her garn til en sweater, en cardigan, Marie Wallin. Og så er der en, der havde strikket den, og hun forklarede, hvordan hun lavede den, og det var virkelig en svær en, så jeg gav fuldstændig op. Men da jeg så havde strikket den her af det, så kan jeg også strikke en hue. Det var fedt. Og så kan jeg strikke handsker, og så har jeg også til andre projekter. Det er sådan et garn, man kan bare købe nogle flere farver og så putte i, så man kan altid få brugt det. Jamen, den er virkelig, virkelig flot. Ja. Det synes jeg. Ja. Så jeg kunne godt sagtens forestille mig i hue og... Ja. Den, så går jeg bare rundt med den, og så når det bliver for varmt, så gør jeg tit det her. Så går jeg lidt rundt med den sådan her. Ulla. Jamen, det ser lidt ud som hende der kokken. Hvad var det, hun hed? Camilla Plum. Ja, lige præcis. Det er hende, jeg tænkte på, da du satte den sådan der. Ja. Ja, der er vist også lidt Camilla Plum med mig. Ja. Selvom hun er vist også en benhård businesswoman. Men det ved jeg ikke. Jamen, det er rigtigt. Det tror jeg faktisk, du har ret i. Der er lidt Camilla Plum over dig. Ja. Og så så har jeg det sidste på pindene. Og det er også fødselsdags, fordi jeg forventede egentlig at få nogle fødselsdagspenge, så jeg bestilte faktisk noget garn, inden jeg vidste, om jeg fik nogle penge, og det fik jeg heldigvis, så det har betalt, for det var lidt dyrt. Og I kan regne ud det, når I ser det her. Ja. I originalgarn og originalfarver. I har 3 gæt. Ja. Så tror jeg, at det bliver ved det. Jeg tror ikke, jeg behøver at sige det. Den er populær. Meget. Og jeg har kigget på den i et år. Lige fra den kom ud, der er den bare sprunget i øjnene på mig. Jeg har prøvet at lege lidt med at finde nogle andre farver, men der er ligesom ikke nogen, der gør det samme. Nej. Som de der. Jeg synes, det er en fed en, den her koralrøde. Ja. Og den, de her 3 sammen, hvad de gør, det er bare perfekt. Jeg er lidt efter en pangrøn og så en god lyserød. Ja. Men det har jeg ikke kunne finde. Og der er ikke ret mange farver i Jensen-garnet fra Isager, som det er strikket i, eller som den er strikket i. Så det er jo, nogle gange så må man vælge ud fra, hvad der er. Så det glæder jeg mig til. Ja. Og det er jo også, altså når man køber Isager-garn, det er jo bare virkelig en god kvalitet, som holder. Så jeg får jo en sweater, der godt kan holde i 20 år. Og det er en klassiker, synes jeg. Ja. Så den bliver god. Fæ nok. Fæ, så der synes jeg, vi kom igennem det, vi havde med. Ja, det tror jeg. Ja. Vi er glade for jer. Ja. Vi elsker jeres kommentarer. Hold kæft, hvor er I søde. Ja, bestemt. Ja. Ja, det er så fedt. Ja. Det overvælder mig bare gang på gang. Og dejligt, at der er et hjørne i hele det her podcastverden til os. Og her har vi sat os fast. Ja. Kommer igen. Ja. Når det bare passer. Nemlig. Ja. Men kommentarerne, men skriv gerne i forhold til det her emne og sige tingene som det er, hvis I har en eller anden, som I gerne vil dele. Yeah. Det kunne også være fedt at høre fra jer andre, om der er nogle ting, som I har kan hive op af hatten. Ja. Fordi det hjælper altså, når man hører andre opleve noget med det. Altså det støtter jo. Så. Ja, det må I meget gerne. Ja. Så det var vist alt fra os. Ja. Nu skal vi det, vi plejer. Ja. Det vi elsker. Vi skal op og have et dyp i Silkeborgsøerne. Og så skal vi ud og have sushi. Måske. Ja. Måske. Ja. Jamen det skal vi i hvert fald have. I Silkeborg. Det er et pragtfuldt sted. Ja. Og det er dejligt solskin. Ja. Det er perfekt. Ja. Så. Jamen, er det ikke det? Jo. Rigtig, rigtig god strikkelyst og forårstid for jer. Kom ud og nyd et kvarter før kl. 11.
Det giver super godt. Ja. Så godt forår til jer. Godt forår. Vi ses. Ja, Ja. det gør vi. Hej hej.